velkommen til den her video YouTube. I dag vil vi finde noget Castle Crashers for mig og Arthur. Og resten af det gør. Og hvis min video den er bedre eller dårligere end før, så må jeg rigtig gerne kommentere på det, fordi det vil jeg virkelig gerne vide. Fordi lige nu har jeg koblet min headset nu til, det jeg ikke plejer. Jeg plejer at have koblet min anden til. Og som I kan se, har jeg spillet meget som ham her. Jeg klarer ikke spillet som ham. Nu kommer jeg til lige med nogle bøtter. Ja. Jeg tænker enten så jeg vil spille level 1 karakter. Vi tænker at vi vil spille ham her. Han jeg ved ikke hvor OP han er. Vi tager ham. Go. Rock and roll! Woo! Jeg elsker starten. Jeg overvejer hvad tilfælde lige får man lander så præcis. Ja. Hvorfor skal det være her? Ja, hvad er det her? Oh my god. Det er faktisk ret awesome. Prøv at spørge hende der, den der, hvad de siger. Ja. Nå, videre. Nå nej, du må ikke bruge magi på den gamle mand. Nå nej. Han laver sådan en hel læbe, og han suger dem sådan rigtig ind. Jeg kan lide det der kraftige smil, vi har. Det er mærkeligt, at kun skade 4 nu. Og folkens, jeg får snart Castle Crashers, og så skal vi lave Castle Crashers episoden her på MAAK. Og vi håber, I vil kunne lide det. Vi håber, I synes om den her episode, eller den her gameplay, Castle Crashers. Og hvis I gerne vil se mere Castle Crashers, så bare like, eller kommentere, eller subscribe. Alt hvad I har lyst til, fordi vi vil rigtig gerne have, at I viser os, at I ser vores videoer. Så vil vi rigtig gerne fortsætte sådan. Måske over Skype nogle gange. Vi skyper de fleste overgange, men ellers ja. Vi prøver så vidt muligt at være sammen, så vi er også rigtig tit sammen. Nu skal vi det er næsten hver anden video ligesom. Ja, det er sådan noget. Eller hver video. Nu er der heldigvis øftersving. Og masser af fået gipsnæg. Endelig. Jeg spiller meget hvorfor. I kan også tjekke X-Wing hunden ud. Der har jeg lagt på min go-video med Magnus og nogle andre, hvor I kan se, at jeg har haft et brækket håndled et stykke tid. Nu er det så blevet done. Så nu behøver jeg ikke at bekymre mig om det nu. Nå. Ikke mere snak med det. Nu skal vi bare flække den her. Okay. Jeg kan godt lide, hvor easy det faktisk er, selvom man bare lige starter igen, og det ikke er sådan mega overpower eller noget som helst. Så er det faktisk rimelig easy. Jeg har ikke mistet et liv nu. Det er nok bare fordi ham der havde god magi. Jeg er nok til at få. Nej, jeg bruger ikke hans magi. Prøv at se det lort. Får man ikke flere end et magitrik? Jo, det får flere. Jeg er lidt nybegynder til det her spil. Så jeg kan godt spørge om noget. Man kender spillet, og jeg har jo, som I har set, gennemført hele spillet på min level 8 eller 8. Der er en pjuske hårbold, der sidder der. Kan det være et dyr? Men nej, det er nok bare noget hår. Det er nok bare en mand, der bare... Min allierede skal ikke dø. Undskyld, hvis I kan høre, at jeg spiller på mit tastatur. Jeg ville virkelig ønske, at jeg havde en... Det er svært. Nå ja, det er den der folk. Der hvor jeg kan komme ind på de nye item. Nå, nu skal det lige dø. Ja. Space. Det er så fucking sygt. Du kan nemlig gøre sådan der. Det er rimelig sygt. Det er bare sygt så. Og hvis I laver kommentar på, I snart vil se mere Castle Crashers, så skal vi. Og hvis I også gerne vil se, hvordan
Og hvis I også vil se mig, og hvis I også bare vil have, at vi snart begynder at lave Castle Crashers episoden, så bare skriv det, så skal vi nok gøre det så hurtigt som muligt. Så skynder vi os af, hvad vi kan, for vi vil gerne gøre jer ser glade. I kan også komme med alle mulige andre spil. Jamen, I må rigtig gerne skrive i chatten. Det er nok ikke sikkert, at vi kommer til på min computer, for jeg kan ret meget plads igen. Så, og I skal nok heller ikke forvente, at vi kommer til at spille Ark og sådan noget, fordi vores computer er ikke lige helt de bedste til sådan noget. Nej, men jeg får vi har ikke sådan nogle helt pro. Det har jeg, det er bare men jeg har haft den sådan næsten 2 år. Og han får snart en ny, så, ja. Så han kan godt, men jeg kan ikke. Jeg får en Acer Predator. Ja, hvis I vil anbefale en god computer, så må jeg også gøre det. Så det kan være. Jeg får også en computer, der er mega syg hoved, og så koster den kun en øre. Hashtag dislike Mikkel Bisgaard kanal. Den er mega irriterende over for mig. Ham vil vi gerne have på YouTube. Jeg kan stadig ikke forstå, hvordan han kan have 17 abonnenter. Altså, han har ikke engang vide på det eneste, der sker, det er bare... Ja, jeg kører rundt. Jeg vil gerne vide, hvor god den her. En minus energi, der måske den ikke. Det er jo kun dårligt. Han sidder og rager i ham der. Når hjørnet på kirken sidder bare og rager i ham der. Slap lige af. Det skulle gerne være børnevenligt, bare lidt. Jeg ved godt, det ikke er sådan helt fuldstændig. Yes, ja. Altså, jeg tror altså, det er fint nok. Ja, altså og den samme, de har jo også gjort det, så... Ikke sådan noget... jeg tror bare, han så er 20. Ikke sådan noget bedt, men det er fordi, der er masser af poop i det her spil. Nå. Red ham! Red ham! Go! Nej! Hvilken holder jeg bare væk? Red dem, Mads! Mads, red den! Red dem! De skal leve. Ja, de skal leve. Død! Mads, han er uenig, han er det. Så kan jeg ikke. Og I kan også spørge som venner på Steam, og så kan I stille spørgsmål derinde under. I må... Jeg vil ikke have spams, så er det, jeg bliver spammer. Så jeg bliver ikke længere. Jeg hader folk, der spammer. Jeg kan ikke klare det. What the fuck? Hvilken levende ged. Det var 5 minutter. Det giver faktisk meget mening, gedende levende. Jeg glemmer, hvordan man smækker den. Jeg vil gerne lige vide, hvordan er det overhovedet muligt. Det er ikke meningen, det skal være muligt. Nej, men... Overvej vi i middelalderen, og der er en maskine, der kan køre. Ja, ikke? Der er malerier. Jeg tror bare, det er folk, der sidder og løber på dem. Der er sådan nogle dvæve, der er så små, man ikke kan se dem, så bare sidder bare der og løber. Men det er nu de her dumme... Jeg vidste ikke, man kunne critical hit. Det har jeg aldrig prøvet før. Hvad mener du? Fra min hoved? Men jeg kritter. Det er nok ham, der characteren, der bare gør det. Det kan også godt være, at de faktisk er crit characters. Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig spillet den her karakter før. Jeg fik den faktisk her i dag, hvor jeg lige havde klaret hele spil. Det fik jeg færdig med her i dag ude i aften. Eller jeg mangler faktisk en mission, sådan en genoplevningsmission, men jeg kunne åbenbart bare springe over den. Det vil jeg ikke kunne. Men det var heller ikke den aller sidste åbenbart. Jo, jeg nåede den, men altså... Jo, jeg nåede den, og jeg nåede den ikke. Fordi der står der en bane mere, men jeg kan jeg havde allerede kæmpet mod sidste boss. Jeg var blevet færdig med spillet, jeg havde kommet tilbage med den store diamant, som lige havde taget der. Og hvis I var ven med, og ja, hvis I gad det der med Steam og spørge os om noget derinde under. Ikke Skype, det vil jeg ikke. Nej, men inde under Steam, det må jeg godt. Så kan I se, at Madsen hedder Slave Wilson, og jeg hedder bare Axel, AKSL, og så BIN. Og så har jeg ikke noget billede. Ja. Det er bare et mystegn. Jeg skal nok hjælpe ham med på billedet her. Han kan lige finde ud af, hvad han kan. Det er måske en, der sidder og rækker på.
Ja. Ligesom de gamle, der skal det til. Nå ja. Så Ole. Men jeg tænker, det vil være alt på den her video. Nu er jeg kørt boysen. Ses, homies.